Yeah, du ved det Chancho igen. Klumberne Mafia på den rhythm. Kom ind. Det var stil, vi kommer ind og vi bliver ved. Hele verden drejer rundt, lige som han sang hed. Men en ting, der gør Chancho Klumpen rigtig ked, det er når folket lader til ikke at vide besked. Der er folk i Europa, der går sent i seng. Folk hen i Asien, der bliver op så længe. For der skal arbejdes, knokles og der skal tjenes penge, bare for at kunne overleve og hænge med sit slæng. Der er folk i Sydamerika, der er stolte af deres arv. Der er junkier på gaden, der selv graver deres grav. Der er skønhedsprinsesser med alt for høje krav, og rådne embedsmænd, der tjener penge på bedrag. Men der er mest af alt folk, der bare passer sig selv, er søde ved deres medmennesker og ikke står i gæld. Hele klodens børn, ja, de prøver deres held og køber lotterikuponer for en dag at kunne fortælle om denne helt specielle tid, hvor deres liv det ændrer sig og gik fra at være virkelighed til at blive en leg. Så prøv at tænke på den historie næste gang, at du siger nej, når en stakkel kommer op og spørger dig, vil du hjælpe mig? Hvad skal vi blive? Hvad skal vi være? Hvem der bare kunne opnå sandheden uden besvær? Du må være stærk og ikke svag. Hvorfor kan vi ikke leve i evig velbehag? Ting skal ske, og ting bliver løst. Men lige meget hvor du er, må du aldrig være nervøs. Det er ikke løgn, du ved det er sandt. Ja, jeg håber du bliver glad for de ting som du fandt. Mange folk på jorden, de værner om deres krop og starter dagen med at spise mad og gå på job. Om det er sidde på kontor eller pusse sko på en snop, om det er fremstille musik, ja, så burde du aldrig stoppe. Mennesker, de tjener penge for at kunne holde fri. Prøver nogen at stjæle friheden, så opstår der krig. Det er let at blive sur og ikke sige hvad man vil sige, men så kunne man jo fatte sig og tælle til 9. Der er folk rundt omkring, der lever af at lave mad. Folk rundt omkring, der profilerer sig på had. Der er folk i hele verden, der ikke går i bad, og folk ude på Holmen, der lever i fristad. Men der er mest af alt folk, der vil det bedste for deres blod, strukturerer deres liv, så det ikke bliver noget rod. Alle folk, de er forskellige, jeg ved ikke hvad du troede. Hvis du først fatter det nu, så få det ind i dit hoved. Du kan være finneskotte, yankee eller pakistaner. Du kan være araber med indiske aner. Du kan være eskimo eller sydamerikaner. Min mor er fra Peru, og min far han er daner, og jeg har store planer. Hvad skal vi blive? Hvad skal vi være? Hvem der bare kunne opnå sandheden uden besvær? Du må være stærk og ikke svag. Hvorfor kan vi ikke leve i evig velbehag? Ting skal ske, og ting bliver løst. Men lige meget hvor du er, må du aldrig være nervøs. Det er ikke løgn, du ved det er sandt. Ja, jeg håber du bliver glad for de ting som du fandt. Hvad skal vi blive? Hvad skal vi være? Hvem der bare kunne opnå sandheden uden besvær? Du må være stærk og ikke svag. Hvorfor kan vi ikke leve i evig velbehag? Ting skal ske, og ting bliver løst. Men lige meget hvor du er, må du aldrig være nervøs. Det er ikke løgn, du ved det er sandt. Ja, jeg håber du bliver glad for de ting som du fandt.